Så er jeg mere eller mindre ved at være klar her. Rusken er klar her. Rusken for min tidligere tur, det er, at jeg kører ikke med cykeltasker. Jeg kører med taske på ryggen i stedet for, og så har jeg desuden heller ikke cykelbukser på, så det vil sige, at jeg kan godt komme til på et eller andet tidspunkt at få rimelig ondt i af mig selv. Men så er det. Det er det, jeg har valgt. Så er det, jeg kører med. Så ja, så vi skal afsted nu her, men vi ses derude på vejen, ikke? Det der sker nu, det er, at vi holder sidder uden for men vi er 2 km fra Aarhus, som ligger derinde. Op til temperaturen. Jeg gjorde det, at jeg holdt ind ved Ringe station. Det vil sige, at jeg har taget toget fra Ringe til Svendborg station. Nu står vi herude på Svendborg Sundbro. Jeg skal lige se at køre ud her. Men hele udsigt på det her. Faktisk skal fucking ud her, for der kommer jeg typisk bag. Jeg er ret sikker på, at der ligger en brus op, så jeg er lige på vej her. Jeg har lagt vandet ved, og så baby. Det begynder at regne, så det er ikke så... Jeg har den. Jeg filmer her på vej op ad bakken til Lundby. Jeg er på vej til Lundby-kiosken, for det er det nærmeste, ikke? Fuck, jeg føler, at jeg skal lige til at fucking besvime. Jeg har så fucking fandt. Det er fordi, jeg har fået at drikke. Ellers spise hele længe, sådan en jeg gør det. Det er mig, der råder regeringen her. Og så siger jeg, jeg skulle ikke ud. Så skal jeg lige fylde op ind nu. Hvor den bare gør så hårdt, det var sådan en følelse. Og du skubber den her. Så høj er stigningen heller ikke, som det måske ser ud her på billedet. Men Nå, jeg har lige fundet et sted, hvor jeg kan sidde her. Lige fundet noget at spise og drikke. Nå nej, jeg har slet ikke noget med af. Ja, sådan er det. Jeg går lige en tur her rundt om, fordi temmelig bleg ud på at være ærlig. Du skal simpelthen lige et ordentligt måltid med. Jeg lige kan slukke den der der. Og så bare videre. Men hold kæft, en flot udsigt der her, altså over det. Man kan ikke se så meget i dag, men man kan i hvert fald kigge over til... Vi skal så langt til kiosken i Lundby. Der er, hvad er det? 15 km til Spørgsmål, hvor jeg skal med færgen. Så nu får jeg lige en i år. Okay, så mødte de nogle englænder, de har kørt herfra, fra København. Og de havde fucking flat tires. Dem der jeg lige mødte før. Jeg ved ikke, hvor det var. Fordi der var 3 nok. Det er snart fuldt sted. Jeg formodet ikke. Nu har jeg haft noget på overhovedet. Jeg finder sådan i Langelands Kommune. Men vi kan nok på hende lidt gennem frem der. Jeg er ikke helt tom i det. Det er sådan, at jeg er langt så jeg kunne have huset der. Fuck man, det er sådan. Jeg er så vildt. Jeg er så vildt til at til fucking super. Det var ikke fucking trip. Jeg har hovedet på. Men det er super. Jeg er helt dernede. Jeg har fået med i mens jeg ramte døren på. Så det er fucking godt. Let's go. For mig. Det var fucking vildt. Det var ikke så nærmest. Fucking vildt. Det var hans far. Hvad så? Er der nogen, der vil med, eller hvad? Nogen, der vil med til fucking Lolland? Hvis man kan se her på klippet, så vælger jeg simpelthen at tage op og bruge den til min overnatning, som alligevel var 40 km. Ja, så
Så det var ikke helt stivvarm. Men til gengæld så, ja. Ja, så her er der så simpelthen et tog tilbage fra Nykøbing Falster til Odense. Ja.